Ja, han er lidt bekymret. Jeg hedder Bjørn, jeg er 30 år, jeg er veteran og har PTSD. Turen op, den har været, eller ned, jeg kommer fra Aalborg, den har været lidt hård. Det skulle bruges lidt overtalelse til mig selv, men altså at være heroppe, det er fuldstændig fantastisk. Det er jo en værd dreng for at være heroppe. Det er jo ikke andet end ren rockhygge og god kammeratskab og fantastisk mad. Jeg kom sent om fredagen, fordi at, jeg skulle have med, og vi havde ting, vi lige skulle ordne først. Vi kom lidt sent om fredagen. Vi sejlede ud i kano sammen med fire andre og sluttede op til de 16 mand, der var her. Og det var sgu egentlig meget hyggeligt. Vi fik et par rundture rundt om nogle øer heroppe på kano. Og så om fredagen har vi lært at lave ild af nogle bushcraft-folk. Det har været en meget lærerig oplevelse, og vi har oplevet nogle meget spændende ting der. Man panorerer derud, kan man se vores både, som vi byggede i går eftermiddag, hvor vi havde et kapsejlads. Desværre vandt jeg ikke. Jeg hedder Robert og er konsulent i DIF Soldaterprojekt. Så jeg er den, der står for vores outdoor camp her hvert år. For at arrangere den. Jamen, det er fire dage heroppe i Imellen, som er en sø, der ligger omkring små to timer fra København op i Sverige. Og man kalder det Sveriges, eller Sydsveriges sidste vildmark. Fordi det er sådan et område, hvor du ikke hører noget trafik, og der er næsten ikke andre end os selv heroppe på det store søområde her. Så det er rigtig fedt. Ja. Det er med sådan at sidde og kigge ud over sådan en sø som den her, hvor der bare er ro på, og hvor sanserne ligesom får en masse indtryk, der ligesom får stressen til at lægge sig, eller sindet til at åbne sig, eller hvad det ellers siger. Og så er der også nogle af dem, der i tale sætter noget, der minder om noget, de kender fra forsvaret. Ikke? De sidder ligesom ude i naturen med en gruppe af gode kammerater. Godt nok så kender de dem ikke, før de kommer herop, men de finder ud af, at de har en masse ting til fælles, og de kalder sig ligesindede. Og rundt om lejrbålet, så sker der et eller andet. Ikke? De kan sidde og åbne op og fortælle om de ting, de nu har oplevet, eller de drømme, de nu har, og så bliver de forstået på en anden måde. Jamen altså, man kan se, at vores katamaraner står stadig dernede, klar til at sejle hjem. Så vi har lavet sådan en teambuilding, hvor vi skulle bygge nogle fartøjer med sejl ud af kanoer og rafter og sådan noget, det hele. Ikke? Sådan lidt håndværk, hvor vi sidder og hygger os rundt om bålet og snakker med hinanden samtidig. Og så lidt aktivitet ude på vandet også. Jeg gør det, fordi jeg selv er veteran, og fordi jeg gerne vil give noget tilbage. Det koster mig ikke noget at kunne hjælpe til på den her måde. Jeg har nogle materialer og nogle ting og et område, som jeg godt vil sponsor med. Så derfor gør vi det. At man kommer ned i tempo. Man får hygge rundt om lejrbålet. Man får snakket om nogle ting, som man ikke når at snakke om i hverdagen, og som der ikke er en naturlig mulighed for at tale om i hverdagen. Og så bare det, at alting tager længere tid. Det tager tid at lave kaffe, det tager tid at lave mad. Og det er fint, for at sige, så opdager man, at man ikke behøver at stresse over at nå en hel masse ting, fordi det er der ikke mulighed for. Lige lidt tæt, og så tak for en god tur.